I oktober havde Ishøj Seniorværksted et stort problem. De havde ingen penge til et nyt gulv. Men et medlem kom med den kontante hjælp, og blot halvanden måned senere kunne der holdes officiel indvielse. Så er det endelig lykkedes os at få vores seniorværksted op at stå, og i morgen den 25. er det lige nøjagtigt 2 år siden, vi startede foreningen. Så det er jo en glædens dag for os i dag. Vi har fået gulvet ved hjælp af en af vores medlemmer, som har lånt os 100.000 til gulvet. Så vi er i gang, og vi er i fuld sving med at implementere med maskiner og alt muligt. Så vi glæder os meget til at byde velkommen både til vores nye medlemmer og til vores medlemmer, som har været med os hele vejen. Naboen til seniorværkstedet, Michael Skov, direktør i Car Special AS, har været til stor hjælp på værkstedet. Og han lagde blandt andet også bil til, da borgmester Ole Bjørstrup skulle køres til indvielsen. Jeg husker jo selvfølgelig, at denne her idé blev født på en folkeoplysnings fritidskonference i 2010. I december 10 kunne vi så i folkeoplysningsudvalget godkende seniorværkstedet som tilskudsberettiget folkeoplysende forening. Det var selvfølgelig den første spæde start, og siden fulgte så det hårde arbejde med at realisere drømmene. Så vil jeg også takke Michael Skov fra Car Special. Nu kørte jeg jo med ham her i bilen. Michael, du har jo selvfølgelig også været en meget vigtig årsag til, at det her har været muligt for seniorværkstedet at leje sig ind i det her velegnede lokaler på industriskalet nummer 13. Jeg er helt sikker på, at det bliver en kanon succes. Det bliver et godt kraftcenter for kommunens ældre medborgere. Så endnu en gang tillykke med åbningen, som vi nu foretager af lokalerne, og held og lykke med jeres vej fremover. Jeg er sikker på, at den bliver fyldt af succes. Tak for det, og tillykke. De mange gæster kunne nu nyde flotte lokaler og det nye gulv, inden formanden bød velkommen. Velkommen alle sammen. Vi er meget stolte over, at vi er kommet så langt. Vi har arbejdet på det i 2 år nu, og det her, som I ser her, er jo kun den spæde start. Vi mangler stadigvæk en masse ting. Der er strøm, vi skal finde, og sådan noget. Maskinerne skal jo have noget for at kunne køre rundt. Men det kommer efterhånden alle sammen. Og nu er vi i hvert fald kommet så langt, så vi kan begynde at så småt at arbejde hernede. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og tak fordi I kom. Michael Skov fra Car Special sagde også et par ord, inden der var gløgg og æbleskiver og fremvisning af de mange nye maskiner. Vi hos Car Special er rigtig glade for, at vi har fået muligheden for at kunne lægge de her lokaler til jer. Vi bliver jo alle sammen gamle på et tidspunkt, så jeg er helt sikker på, at jeg en dag selv skal over og tøffe rundt herovre. Ingen tvivl om det. Tillykke med det alle sammen. Hjertelig tak. Så kunne der nydes gløgg og æbleskiver. Og barnebarnet kunne samtidig lige få en lektion i, hvordan sådan en maskine bruger. Og så var der musik bagefter. Fra nu af og frem til nytår, der er der åben hver dag fra 10 til 14. Og efter nytår, når vi har haft generalforsamling, der vil vi så fastlægge den nye åbningstid, og der vil vi også fastlægge, hvordan vores kontingent kommer til at ligge.